Der var sådan en omvikling. Næst. Ja. En række omvikling, yes. Det er afgivet. Synes jeg, det er afgivet, Jokke Manucci. Se ind i arme. Ja, okay. Jeg måtte det afgivet. Jeg måtte det afgivet. Hvis nu... Okay, der var fattet. Tema... Nej, man kan ikke. Okay. Nej. Det er ukes blokkeret. Okay. Kan du lige få over det gerne, hæ? Kan du lige få over det gerne? Ja, okay. Kom. Det er så proberes, okay? Og vi er bare. Køy position. Det skal blokkeret. Det skal blokkeret. Okay, vi prøver at supere dig. Ja, du kører. Det skal blokere, det skal blokere. Okay, køy position. Okay, wow. Det skal blokere. Det skal blokere. Det skal blokere. Okay, hej også. Hej, Jimmy. Okay, hej, Jimmy.